Maskeret blomkål er en super nem og lækker ret til aftensmad eller frokosten. Min opskrift her den er med lidt små twist i forhold til den originale opskrift, men jeg lover, den smager virkelig godt. Det første jeg klarer, det er mine tomater, der lige har godt af at stå og trække lidt. Jeg har nogle cherrytomater, jeg har skåret i halve eller kvarte alt efter deres størrelse. Tilføjer lidt salt, lidt peber, lidt timian og drypper nogle dråber citronsaft ud over. Og så til sidst en lille smule sukker, og så skal de her tomater ellers bare have lov til at stå. De har godt af at stå i hvert fald 30 minutter til en hel time. Imens de trækker, så skal vi have klaret blomkålen. Ovnen den er allerede på 180 grader varm luft, og jeg skal ellers mit blomkålshoved ud i 6 stykker. Så er det bare at fordele dem på en bageplade med bagepapir og komme godt med olie ud over. Jeg bruger smagsneutral olie, så det kan være raps eller solsikke, og herefter så er det vigtigt at tilføje godt med salt og godt med peber på de her stykker blomkål. Når de har fået godt med salt og peber, så skal de i ovnen og bage i ca. 30-35 minutter. Når halvdelen af tiden er gået, der tager jeg dem lige ud, og så vender jeg dem om. Og så kommer de tilbage i ovnen, og til sidst så kommer de til at se sådan her ud, hvor jeg lige vender dem igen, så man kan se, at de har fået lidt farve der, hvor de har lagt på bagepladen. Og så skal de altså bare have lov til at køle en smule af. Du kan vælge at servere dem lune her til retten, du kan også vælge at lade dem være helt afkølet. Imens de køler lidt, så skal dressing laves. Der er noget hakket purløg, og noget hakket persille, og noget hakket rødløg. Så har jeg noget mayo og creme fraise i, så tilføjer jeg lidt paprika, salt og peber, og så lader jeg bare røre den godt rundt. Og her så tilføjer jeg noget koldt vand, så jeg får den konsistens, som jeg gerne vil have på dressingen, så den ikke er alt for tyk. Husk at smage dressingen til med godt med salt og peber. I stedet for ærter, som der normalt er på de her maskerede blomkål, så bruger jeg grønne asparges, og dem rister jeg altså lige lidt på en pande i nogle mindre stykker. Så lidt smør, lidt salt og peber, og så lad os bare have en 3-4 minutter på panden og vendes i ny og næ, så de stadigvæk har en lille smule crunch og alligevel har fået den her lækre smør og stege smag. Når de har stegt de her 3-4 minutter, så er de klar til at blive taget fra panden. Jeg har også kogt nogle æg, de har fået lov til at koge i 8 minutter, og her så kommer de over i koldt vand, indtil de var helt afkølet, og dem skal jeg alle sammen i kvarte. Så er jeg faktisk klar til at bygge min maskerede blomkål op, så jeg har kommet mine stykker i et fad, og du kan se, at jeg mangler et stykke, det har jeg på en tallerken, som jeg bruger til et serveringsbillede. Men det er ellers bare at fordele de her æg ud over, og jeg fik ikke lige filmet det med, men jeg tilføjede altså lidt salt og lidt peber på de her æg. Det har godt af, og de har godt af lige at få lidt salt og peber. Når æggene er fordelt, så er det ud med alle tomaterne, og herefter alle aspargesne. Når de lækre asparges er tilføjet, så er det bare at komme godt med dressing oven på de her stykker. Og den overskydende dressing, den serverer man selvfølgelig bare ved siden af. Når dressing er kommet på, så er det bare på med alle rejerne og fordele dem godt ud over hele fadet. Og til sidst, så kommer jeg altså lidt hakket persille på. Det synes jeg gør godt oven på retten, både farvemæssigt og smagsmæssigt. Og her der er min serveringstallerken så, og der gør jeg bare det samme. Lidt salt og peber på æggene og hæve, tomat, asparges, dressing, rejer og lidt persille. Jeg håber, I prøver opskriften på min udgave her af maskeret blomkål. Den smager skønt, specielt serveret med lidt hjemmebagt brød til.